أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وإنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك المظلومين المضطهدين. صلى الله وسلم عليك يا مولاي وابن مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة، يا غريب يا مظلوم كربلاء. ما خاب والله من تمسك بكم وأمن من لجأ والتجأ إليكم. ويا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. Velsign denne forsamling ved at recitere en salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala siger i den hellige Koran: Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allah siger, at det er nemlig sådan, at de som er awliya, altså de som er gudfrygtige, altså frygter Allah subhanahu wa ta'ala, dem skal man ikke frygte for. Og de kommer heller ikke til at opleve at være ked af det, når det kommer til stykket. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, fortsætter verset. Og brødrene inde i studiet må gerne slukke for ekoen, tak. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, altså de er blandt dem, som har troen på plads. De tror på Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu yattaqun, og de var gudfrygtige. Altså de frygtede Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvad vil det sige at frygte Allah subhanahu wa ta'ala? Det vil sige afholde sig fra det, der er haram, og gøre det, som er wajib, som er påbudt. Og så fortsætter verset: Lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Og det er det, min tale handler om. For disse mennesker, som er gudfrygtige og har troen på plads, for dem er der gode nyheder, både i det her liv, mens de er i liv, og også i efterlivet. La tabdila li kalimatillah. Og disse ord fra Allah subhanahu wa ta'ala er ikke underlagt muligheden for forandring. Det vil sige, at denne ligning med, at denne gruppe mennesker, eller dette gruppe mennesker, vil få gode nyheder både i livet og i efterlivet, det vil ikke blive ændret. Dhalika huwa al-fawz al-azim. Dette er sandeligt det store sejr, siger Allah subhanahu wa ta'ala. Se, kære brødre, hvis vi snakker generelt, så er det nemlig sådan, at hele den her lovgivningskoncept, altså at Allah subhanahu wa ta'ala lover os noget. Hvis vi gør et eller andet, så bliver vi lovet noget til gengæld. Den kan vi finde en hel masse steder i Koranen eksempelvis, også i beretningerne. Allah subhanahu wa ta'ala siger eksempelvis: Kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa mundhirin. I det her vers siger Allah subhanahu wa ta'ala, at mennesker var et samlet stort fællesskab, og Allah sendte dernæst profeterne, enten som mubashirin, altså enten med gode nyheder, eller mundhirin. Mundhirin er måske lidt det modsatte, altså med advarsler. Med andre ord, følger du Allah subhanahu wa ta'ala, så lover Allah gode nyheder til dig. Gør du ikke, så er der nogle advarsler. Så hele det her koncept med gode nyheder kontra advarsler, den finder vi mange forskellige steder i Koranen. وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسِلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ. I det andet vers. Allah siger, at alle de sendebud, vi har sendt, alle profeter og sendebud, vi har sendt, deres opgave har enten været at levere gode nyheder, med de betingelser, der naturligvis er, eller med advarsler.
Og som udgangspunkt lover Allah subhanahu wa ta'ala altid en gengældelse. Altså at gøre noget til gengæld for os. Hvis vi samtidig på den anden side, eller i første omgang, overholder det, som Allah subhanahu wa ta'ala har bedt os om at overholde. Når det eksempelvis kommer til livet, og det her det er få eksempler. Når det kommer til livet, så siger Allah subhanahu wa ta'ala, Man amila salihan min dhakarin aw untha, wa huwa mu'minun, falnuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah siger, at uanset om man er mand eller kvinde, og gør gode gerninger, og man samtidig er troende, den skal vi også huske, så vil Allah subhanahu wa ta'ala sørge for at give vedkommende et godt liv. Et andet eksempel, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Og den, som frygter Allah subhanahu wa ta'ala, så vil Allah for vedkommende finde en udvej. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Og Allah subhanahu wa ta'ala vil være ham nådig og give ham eller hende af sine velsignelser, selv hvis man ikke forventer at blive velsignet. Og med andre ord, hvis man er udfordret, hvis man går igennem en svær tid, det eneste, der skal til, er at frygte Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa, som det hedder på arabisk. Og så vil Allah subhanahu wa ta'ala til gengæld finde en udvej. وَلِيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ, siger Allah i Koranen. At Allah subhanahu wa ta'ala vil stå side om side sammen med den, som står side om side med Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Og når det kommer til efterlivet, og det er igen eksempler, så siger Allah subhanahu wa ta'ala eksempelvis, وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. Allah siger, giv de gode nyheder til de, som både troede, altså havde troen på plads, men samtidig havde gode gerninger, at for dem venter der et paradis. Et andet vers, إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا. Igen, lidt det samme. De, som havde troen på plads og havde gode gerninger, for dem venter der en paradis. Så Koran er fyldt med verse, som både er generelle, og viser os det her koncept omkring, at Allahs budskab er baseret på til dels at videregive gode nyheder, men på den anden side også at advare. Og det samme gælder profeterne, det samme gælder livet og efterlivet. Lad mig gå tilbage til det vers, jeg startede talen med. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Det var den første betingelse. Fordi verset omhandler, at Allah subhanahu wa ta'ala vil give de gode nyheder, både i livet og i efterlivet. Så på 2 forskellige tidspunkter. Og måske lige inden jeg går videre, så er det vigtigt at sige, at når vi snakker de gode nyheder, så snakker vi ikke om belønningerne. Fordi vi har jo en hel masse ting, som vi kan gøre og opleve effekten af i livet. Også i efterlivet. Det er ikke det, vi snakker om. Vi snakker om nyheden. At du får en god nyhed. Du bliver fortalt. Du får direkte at vide, hvad der venter dig på den anden side. Og her siger Allah subhanahu wa ta'ala, at det vil du opleve både i livet og i efterlivet. Men betingelsen for det var, alladhina amanu wa kanu yattaqun. De, som havde troen på plads og var gudfrygtige. Altså frygtede Allah subhanahu wa ta'ala, når det kom til forbud og påbud. Og det betyder, at troen i sig selv ikke er nok. At man har sin tro på plads er ikke nok. Din intention er ikke nok, som vi snakkede om i går aftes. Fordi betingelsen er gudfrygtighed. Og når vi snakker om gudfrygtighed, altså at frygte Allah subhanahu wa ta'ala og afholde sig fra det, som er haram, og holde sig til det, som er wajib, påbud, så bliver det manifesteret gennem afholdelsen af det, der er haram, som udgangspunkt. Og hvad betyder manifesteret? Kigger jeg lige på børnene. Det vil sige, det viser sig ved, at man afholder sig fra det, der er haram. Det er måske det primære. Det er måske den sværeste del. Ikke fordi det at praktisere det, der er wajib, det der er påbud, heller ikke en gang imellem kan være opfordrende, som eksempelvis at vågne til morgenbøn. Og hvem sagde, det skal være nemt? Hvorfor skal vi forvente, at det at afholde sig fra haram skal være nemt? Det er faktisk ikke engang meningen. Jo, man kan med tiden vende sig til det. Man kan med tiden
skabe en personlighed og arbejde på sig selv, således at man bliver en person, som har nemt ved at afholde sig fra alt, hvad der er haram, fordi det går simpelthen i overensstemmelse med ens livsstil, og ens person og ens natur. Men ellers, hvem sagde, at det skal være nemt? Kræver udholdenhed, kræver tålmodighed. Lad mig give et par eksempler. Hvis vi snakker om det, der gør sig gældende for søstrene, der går med tørklæde. Tørklæde er wajib. Og jeg behøver ikke give eksempler omkring, hvordan det er her i Danmark, men bare nede i Mellemøsten, hvor der kan være 48 grader plus fugtighed eller mere end det. Hvem sagde, at det er nemt for en kvinde eller en ung pige at være fuldt tildækket og stadigvæk trives i det her varme miljø, eller varme klima, som det hedder? Det er svært. Det er varmt. Kroppen har måske lidt lyst til at løsne op og få noget luft ind. Og det er her, man udviser tålmodighed. Det er her, man viser udholdenhed. Eller med drenge og unge mænd, som skal sørge for, at hele livet igennem holde blikket og fjerne blikket fra det, der ikke er tilladt. Og hverken se eller kigge på det, der ikke er tilladt, på trods af, at deres natur muligvis prikker til den. Og lysten eksisterer og findes. Og det er et naturligt lyst. Og som Koranen siger, nafsu ammaratum bisu, altså vores indre, som på arabisk hedder nafs, den er skruet sammen på en måde, at den per automatik er tilbøjelig til at synde Allah subhanahu wa ta'ala. Den har sådan en tendens, og det er også derfor, at Allah på den anden side har givet os vores vilje til, at vi selv kan styre det. Og det med at styre sin lyst, er noget, som vi kender fra vores dagligdag. Ikke kun når det omhandler religion, men en ung mand, som træner, og måske har tilmeldt sig en konkurrence og skal opstille, vil også afholde sig fra en række ting, som han har lyst til. Det kan vi godt finde ud af. Så spiser han på en bestemt måde, og undlader at spise bestemte ting på bestemte tidspunkter. Han tvinger sig selv til at sove på en bestemt måde. Han bliver underlagt en bestemt orden. Alt det, fordi det støtter et bestemt formål, som han eller hun for den sags skyld tror på eller har valgt. Det kan vi godt finde ud af. Den her selvdisciplin, men når det kommer til Allah subhanahu wa ta'ala, så glemmer vi det til tider. Det er også derfor, profeten sallallahu alaihi wa sallam siger, al-qabidu ala dine, kal-qabidi ala al-jamra. Den, som holder godt fast ved sin tro og sin religion, i det her tilfælde islam, er ligesom en, der har grebet på et stykke glødende kul, jamra. Jeg har alle sammen sikkert prøvet at grille mad med rigtig kul, ikke? Når den gløder og bliver rød, det betyder, at den er så varm, som den nu er. Forestil jer, hvis I skulle tage sådan en glødende stykke kul i hånden og gribe det fast. Det vil gøre ondt, det vil brænde, det vil svige. Profeten siger, at den, som holder godt fast ved sin tro og sin religion, til tider føles det, som om man holder fast og har grebet på et glødende stykke kul. Jamra. Så jo, det kan gøre ondt. Jo, det kan være svært, det kan være udfordrende, men kræver på den anden side tålmodighed. Det er også derfor, vi i surat Al-Asr, som de fleste børn kender, det er blandt de surah, som vi starter med at lære, når vi er børn. Bismillahirrahmanirrahim, wal-asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Allah siger, jeg sværger ved tiden, at mennesket er fortabt på nær dem, som har troen på plads, og har gode gerninger, og påminder hinanden om sandheden og tålmodigheden. Så tålmodigheden er altså også en betingelse, hvis man ikke skal være blandt de fortabte. Og alt det skal man overholde resten af livet. Ikke kun en måned, eller 2, eller 1 år, eller 2, eller når man er ung. Resten af livet. Og det er derfor, at Allah subhanahu wa ta'ala har valgt at belønne denne gruppe mennesker, som formår at være sådan, med de gode nyheder allerede her i livet, som det koraniske vers fortæller os. Lahumul bushra fil dunya, fil hayatid dunya, wa fil akhirah. Fordi normalt, så er vi jo vant til at have opfattelsen af, at de gode nyheder er forbeholdt
efterlivet. Ikke? Man dør, og så får man at vide, hvordan der hvorledes, og hvor man er i forhold til ens gerninger. Men Allah lover os, at nej, dem kan du faktisk få allerede her. Se, og næste spørgsmål er så, hvordan får vi så de gode nyheder? Allerede her i livet, inden vi dør. Og svaret er jo, at det kan i teorien, og også ifølge beretningerne, det er ikke blot teorier, det jeg præsenterer, at det kan være en drøm. Fordi vi har jo en beretning, der siger, Ar-ru'ya thalatha, bushra min Allah, wa tahzinu min al-shaytan, walladhi yuhdithu bihi al-insan nafsahu, fayarahu fi manamih. Ifølge en beretning blandt mange beretninger, at når man drømmer om natten, så kan det være en god nyhed fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det kan også være en advarsel fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det kan også være shaitan, iblis, satan, som prøver at frustrere dig og forvirre dig. Og det kan også være, at du blot havde tænkt over et eller andet natten ind, eller for tiden var druknet i en eller anden tanke, og du drømmer om det. Du drømmer om en eller anden bil, du tænker på en eller anden bil, og så drømmer du, at du faktisk sidder og kører den her bil alligevel. Så en drøm, som hverken skyldes shaitan for den sags skyld, eller skyldes Allah subhanahu wa ta'ala, som bare er en drøm. Så disse gode nyheder kan man altså få gennem drømme. Man kan også få det, der hedder på arabisk iha, altså en bekræftende, beroligende følelse eller tanke. Det kan også være, at Allah subhanahu wa ta'ala gør, at man ser en af hans gudfrygtige, det der på arabisk hedder awliya Allah, uanset om de er døde eller levende, at man møder en af dem, og har en form for en kommunikation med en af dem. Og det kan også være, at Allah subhanahu wa ta'ala fjerner sløret fra en, fordi vi snakkede jo et par nætter siden, at der er begrænsning, der er et slør på vores syn. Vi kan ikke se engle, vi kan ikke se jinn, vi kan ikke se shayatin, altså satan og hans herre, men de findes. Og når man dør i øvrigt bare i godsøje eller i parentes, når en sjæl er ved at forlade kroppen, så siger Koranen, فَبَصَرُكَ الْيَوْمْ حَدِيد, hvilket vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala på det tidspunkt fjerner sløret, og så ser man det, der er om bagved, det man normalt ikke ser. Nogle gange, det jeg prøver at sige, at så sørger Allah subhanahu wa ta'ala for, at det slør fjernes midlertidigt, for at vise dig et eller andet, for at give dig en god nyhed. Og alt det, jeg siger, har vi en hel masse beretninger, der understøtter, men dem har jeg valgt ikke at nævne af hensyn til tiden. Og hvem ønsker ikke sådan nyheder? Forestil jer, hvis et barn får at vide, at jamen, nu har du fødselsdag, og vi pakker dine gaver ud kl. 12, så vil han glæde sig, ikke? Han eller hun vil glæde sig til at få pakket de her gaver ud, fordi det indeholder et eller andet sted oplysning om, hvilken type belønning, eller hvilken type gave han eller hun vil få. Forestil jer, hvis Imam al-Hussein a.s., hvis vi fik oplyst, at i nat, så vil Imam al-Hussein a.s. dukke op og vise os vores rang og vores status i forhold til ham. Vi læser jo ziyarat Ashura, wa thabbit li qadama sidqin indaka ma'a al-Hussein wa ashab al-Hussein. Og Allah stadfæst vores fødder hos dig sammen med Hussein og hans ledsager. Så hvor er vi i forhold til Imam al-Hussein? Tænk, hvis I fik nyheden i aften. Og så er der jo kan jeg hurtigt nævne en række ting, som man kan gøre for at få disse gode nyheder. Og det er bare for at nævne det, og igen, jeg bevæger mig meget hurtigt igennem disse overskrifter, men det er alt sammen med henblik på, at man selv går hjem og læser mere, fordi der er så meget læsestof. Og jeg har taget et lille bitte udpluk af, hvad der findes. Eksempelvis hedder det, hvis mens man befinder sig i Medina, i profetens moské, al-Masjid al-Nabawi, gennemlæser hele Koranen, så vil man se profeten sallallahu alaihi wa sallam, inden man forlader det her liv. Hvordan man ser ham, under hvilke omstændigheder, i en drøm eller noget andet, det er en anden sag. Eksempelvis hedder det ifølge vores beretninger, hvis man reciterer den dua, som hedder dua al-ahad, 40 måneder i træk, men også jeg fik det nævnt et par dage siden, så vil man se vores længe ventede imam, sahib al-asr wa zaman, ajallahu ta'ala farajahu sharif, må Allah haste hans genkomst. Man vil se ham i det her liv. Velvidende om, at det er ham, eller uden at vide, at det er ham. Ikke nok med det, så siger Imam al-Sadiq alaihi salam, man da'a ila Allah ta'ala 40 sabahan bihada al-ahd, kana min ansari qa'imana. فإن مات قبله أخرجه الله تعالى من قبره وأعطاه بكل كلمة 1000 حسنة ومحى عنه 1000 سيئة. Imam al-Sadiq siger, at hvis man reciterer denne dua i 40 dage,
så vil man være blandt de, som vil genopstå fra graven og komme al-Imam Sahib al-Asr og Zaman til undsætning, når det kommer til stykket. Plus at man vil blive belønnet med så mange belønninger for hvert ord osv. osv. Og den slags har vi en masse af. Ali al-Akbar, Imam al-Husseins søn eksempelvis, og det er for at ligesom bevæge mig nærmere til hændelsen i Karbala og Ashura, og ende med at snakke om Imam al-Husseins ledsager, som vi mindes i dag natten til den 6. Muharram, ashab eller ansar al-Imam al-Hussein alayhi salam. Vi har alle sammen hørt, og det kommer vi også til at høre igen, at på et tidspunkt efter at Ali al-Akbar havde gået ud til slagmarken og kæmpet, så kom han tilbage til sin far Imam al-Hussein og sagde: Abba, al-atash qatalani, jeg dør snart af tørsten. Wa thiqlu al-hadid ajhadani, udrustningen og skjolden og så videre, det har trættet mig. Men ikke, du har noget vand her eller der, som jeg kan drikke og genvinde min styrke. Men på den anden side, når Ali al-Akbar blev slået og næsten flået i stykker, og når han faldt, og inden hans sjæl forlod dette liv, og når Imam al-Hussein gik op til ham, hvad sagde Ali al-Akbar der? Fordi der burde han jo være, altså smerten og trætheden, og alt det burde jo have været meget mere ekstremt, ikke? Men hvad sagde han? Han sagde: jeg har lige set min bedstefar profeten. Hada jaddi rasulillah. Saqani bi sharbatin lan adma ba'daha abada. Han har altså lige givet mig noget vand. Og efter det vand, som jeg har drukket, vil jeg ikke mærke tørsten nogensinde. Og den nyhed, den oplysning, eller kald det, hvad du ønsker at kalde det, den fik han allerede, mens han var i livet. Før han gik videre til den anden side. Det vi normalt kalder efterlivet. Det er et eksempel. Ashab al-Imam al-Hussein, Imam al-Husseins ledsager, så har vi i beretningen, at natten til Ashura, så blev de testet af Imam al-Hussein. Han fortalte dem, I vil alle sammen blive dræbt. Og han ønskede lige at få dem til at bekræfte, at de stadigvæk var beslutsomme, stadigvæk stod fast i deres holdning om at støtte ham til sidste dråbe blod. Og når han var sikker på det, så sagde han til dem: Irfa'u ru'usakum wanzuru. Løft blikket op og kig op i himlen. Faja'alu yanzuruna ila mawadi'ahum wa manazilahum fil jannah, ifølge beretningen. At sløret blev fjernet fra deres syn, og så kunne de pludselig se deres placeringer og deres status i paradiset. Og beretningen er længere, end hvad jeg har læst, fordi han begyndte dernæst at berette hver enkelt af dem, hvordan og hvorledes vedkommendes placering er i Jannah, i paradiset. Og igen er det her et eksempel på en god nyhed, som blev afsløret allerede her i livet før efterlivet. Og så er der også en række andre, som har fået den her gode nyhed. Blandt Imam al-Husseins ledsager, længe inden Ashura og længe inden Karbala. Se, og nu nævner jeg måske kun et navn af de ledsager, som vi normalt ikke hører om. Men at igen er det her en opfordring til, at man går hjem og læser om de øvrige ledsager af Imam al-Hussein. Fordi tradition er, at der er en række af ashab al-Imam al-Hussein, som vi år efter år nævner. Men det er ikke fordi de andre ikke fandtes. Det er ikke fordi de andre heller ikke havde en rolle eller en funktion eller en historie. Der er en af ledsagerne, som hedder Nasr ibn Nayzar. Nasr ibn Nayzar. Nasr, søn af Nayzar. Han var en rytter. Og hvad er hans historie? Han er blandt de, som fik nyheden om hans skæbne med Imam al-Hussein mange år før Karbala, før Ashura. Se, prøv at gøre det hurtigt. I har alle sammen hørt historien, hvor profeten sallallahu alaihi wa sallam havde sendt en gruppe muslimer til Malik al-Habasha, som det hedder på arabisk. En konge i det der i historiebøger hedder Habasha, som i dag er Etiopien i Afrika. Malikun la yudlam indahu ahad. Han var kristen, denne konge, som i bøgerne hedder en Najashi. Og en Najashi betyder med det sprog, der blev brugt dengang i Etiopien, eller Habasha, det betyder kongen. Så hans rigtige navn var faktisk Ashama. I hvert fald. Historien er, og den historie anerkender samtlige muslimer, at profeten sallallahu alaihi wa sallam sendte Ja'far al-Tayyar, som er profetens fætter, til denne konge,
lad os bare kalde ham An-Najashi, med et brev, hvor de inviterede dem til islam. Kongen, og der, man kan sige detaljerne, bare for at være fair, de kan godt afvige lidt alt efter hvilken beretning man tager udgangspunkt i. Men det korte af det lange er, at denne konge tog pænt imod den. Han gav den husly, han viste dem respekt, og han begyndte med at spørge Ja'far al-Tayyar om profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Stillede ham nogle meget konkrete spørgsmål. Beskriv ham til mig. Hvordan ser han ud? Selv hvordan han ser ud, hans udseende, hvor høj han er, hvordan er hans øjenbryn, hvordan er han... Så Ja'far al-Tayyar udgav en detaljeret beskrivelse af profeten sallallahu alaihi wa sallam. Både udseende, men også karakter. As-Sadiq al-Amin, han er den mest troværdige. Hans budskab går ud på retfærdighed. Og alt, en hel masse. Og beretningen er lidt lang. Så Al-Najashi skrev tilbage og erklærede sig som muslim. Det vil sige, han konverterede til islam. Og så sendte han også en gruppe tilbage til Medina. Både for at se profeten, og samtidig for at give nogle gaver til profeten sallallahu alaihi wa sallam. Blandt disse, den her gruppe, var An-Najashis søn, som hedder Abu Nazar. Denne Abu Nazar var en ung dreng, og det er ham, der skulle arve tronen efter sin far. Så når han kom til profeten sallallahu alaihi wa sallam, og så profeten i virkeligheden for første gang, så blev han forelsket i profeten. Således, at når de skulle afsted og tilbage til Etiopien, eller Al-Habasha, som det så hedder i historiebøger, så nægtede han at komme tilbage. Og han sagde, jeg bliver her. Jamen, hvor bliver du? Du er kongens søn, du er arvingen. Han sagde, jeg bliver her. Jeg vil tjene denne mand. Nu hvor jeg har set profeten sallallahu alaihi wa sallam, og set hvordan hans ansigt lyser, så er der ingen steder for mig andet end her. Så blev han hos profeten. Og han blev faktisk en af profetens nærmeste tjener, Abu Nazar. Indtil kongen, altså hans far, An-Najashi, var døende, så sendte han bud efter sin søn og sagde, kom tilbage, jeg er døende, du skal arve tronen. Han svarede tilbage, det kan jeg ikke. Jeg er i paradiset. Med andre ord, så benægtede denne Abu Nazar Afrikas rigdom, og han afviste at være en konge, og med alt det, der så tilhører og hører til, blot for at fortsat blive hos profeten sallallahu alaihi wa sallam og tjene den her guddommelige familie. Indtil kongen døde, og det nævnes i øvrigt, at profeten sallallahu alaihi wa sallam fik udført det, der hedder salatul mayyit, altså den rituelle bøn, man udfører, når en person dør, på trods af, at kongen stadig var der i Etiopien eller i Habasha, hvor han sagde til sin ledsager, ukhruju fasallu ala akhin lakum mata bighayri ardikum. Når kongen døde, så sendte Al-Habashas folk bud efter Abu Nazar. Kom til os, vi har ingen konge. Igen afviste han. Han sagde, må selv finde ud af det. Indtil profeten sallallahu alaihi wa sallam gik bort, Abu Nazar overgik til Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib og blev tjener og blev en af hans nærmeste. Og hvis I slår op, også bare gå på nettet og slå op, så vil I se, hvor mange hændelser, der har fundet sted mellem Abu Nazar og Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, og hvor trofast en tjener han var. Hvor trofast en tilhænger og støtter han var. Amir al-Mu'minin alaihi salam gik bort, og så overgik han videre til Imam al-Hassan alaihi salam, og på det tidspunkt havde han fået sin søn Nasr. Det glemte jeg så lige at sige. Mens Amir al-Mu'minin var i live, så fik han en søn, som blev kaldt for Nasr, og det var der, at Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib fortalte ham og videregav ham den her gode nyhed, som han havde fået fra profeten sallallahu alaihi wa sallam, at denne søn, dette barn, vil vokse og vil komme til Husseins undsætning en gang i fremtiden, når Hussein står helt alene. Og det var denne Nasr, det her lille barn, som voksede og endte med at blive en tjener hos Imam al-Hussein alaihi salam, og tog afsted sammen med Imam al-Hussein fra Medina og endte i Karbala og blev dræbt i Ashura. Og igen er det en opfordring til at prøve at dykke lidt ned i nogle nye navne, nye personligheder, nye ledsager, som vi ikke normalt og så ofte hører om. Eksempelvis er der en, der hedder Al-Muwaqqa' ibn Thumama. Og det er meget interessant, deres historie er meget interessant. Han blev såret, så han døde faktisk ikke på Ashura-dagen, og hans navn fremgår der i Karbala, hvis I går hen til Haram, og den her Dharih, så fremgår hans navn. Han døde faktisk et år efter, fordi han havde også nogle relaterede, som var i Umar ibn Sa'ds her, som sørgede for, at han ikke blev dræbt og ikke blev halshugget.
Og så døde han et år efter og blev begravet i det, der hedder Al-Awamiyya i dag, en by i Saudi-Arabien. Der er en anden, der hedder Sawar ibn Mun'im. Lidt lignende historie. Han blev også hårdt såret og kvæstet, og de troede, han var død. Men på Ashura, fordi de kom jo tilbage til lignende på Ashura for at afhugge alle hovederne, så fandt de ud af, at han var i live. Og så var der igen andre, der blandede sig og sørgede for, at han ikke blev dræbt. Og han døde også 6 måneder efter, på grund af hans kvæstelser. Så en opfordring til at gå lidt mere i dybden med Imam al-Husseins ledsager. Hvad lærer vi, kære brødre? For at bevæge mig videre til tragedien omkring Imam al-Husseins ledsager, som vi normalt reciterer ved sådan en aften. Det vi lærer kort sagt, det er, at vores tjeneste til Imam al-Hussein, det vi på arabisk kalder khidma, den er ikke blot det værd, men jo mere oprigtigheden er, jo mere resulterer det i velsignelse. Både i dette liv, men også i efterlivet. Og på den måde kan vi sikre os den ultimative skæbne, god skæbne naturligvis, lige præcis som denne ledsager, som hed Nasr. Vi har eksempelvis Wahab al-Nasrani, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wahab al-Nasrani var en ung dreng, og det siges, at der gik kun 17 dage fra han blev forlovet, eller gift med andre ord, indtil han opnåede martyrdommen i Karbala. Kun 17 dage. Og han var en ny konvertit i islam. Og I kender alle sammen historien. Ifølge en af beretningerne, så drømte han om profeten Isa, Jesus a.s. Og med Isa var der en anden mand, som var fyldt med lys. I drømmen taler Isa til Wahab og siger, ønsker du at være med mig ved samme stadie i paradiset? Wahab nikker og siger naturligvis ja. Han siger, så skal du aflægge din tro til denne mand. Hvem er denne mand? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala. Og så fortsætter profeten og siger, ønsker du at være med mig i samme stadie i paradiset? Så siger han ja. Så siger han, så skal du sørge for at komme min søn Hussein til undsætning. Og så siges det, at når Wahab vågnede og berettede drømmen til sin mor, så siger hun, naturligvis, det er det, vi skal gøre alle sammen, ikke kun dig. Det er den frelse, vi ønsker at opnå. Og så gik de ud, Wahab og hans kone og hans mor, og søgte Imam al-Hussein, indtil de fandt den, hvor han så også opnåede martyrdommen med Imam al-Hussein, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Men ja, Imam al-Husseins ledsager, ashab al-Imam al-Hussein, det siges, at ved middagstid, den 10. Muharram, da solens brændenhed begyndte at dække jorden, der begyndte Hussein og hans elskede husstandsfolk og loyale ledsager at mærke tørstens ubærlige voldsomhed. De var tørstige, de havde ikke fået vand i 3 dage. Kvinder, børn, spædbørn. Og på den anden side havde man en fjende, som var fuldt besluttet på at knuse Imam al-Husseins ånd og deres lejers ånd. Og de nægtede den vand fra Eufrat-floden. Og det var der, at Imam al-Hussein, tyngdet af tørstens ubarmhjertighed, at han så steg sin hest, og med en blanding af håb og fortvivlelse, åbnede han Koranen og placerede den på hovedet, og nærmede sig fjendens lejr. Og med en stemme fyldt med både sorg og beslutsomhed, råbte han, Allahs bog og min bedstefars lære er dommeren mellem jer og mig. I håbet om, at det måske vil påvirke dem lidt. Og dernæst slog han den sværg ved hans rene og ædle sjæl, at han bar profetens skjold og profetens turban, altså profetens amama, og det anerkendte de. De kunne godt se det. De havde ingen tvivl, at han var profetens barnebarn. Og det var der, at vores Imam al-Hussein a.s. råbte og sendte sit kald med et hjerteskærende råb, der flød igennem slagmarkens stilhed. Ala min nasirin yansuruna. Ala min dhabin yadhubbu an haram rasulillah. Er der virkelig ingen, der vil komme os til undsætning og være sammen med profetens familie og husstandsfolk?
Det siges, at når Hurr ibn Yazid al-Riyahi, og Hurr, han var altså en stor general, respekteret, kendt, populær general, som folk frygtede. Og det var i øvrigt ham, som var årsagen til, at Imam al-Hussein a.s. endte i Karbala. Når Hurr ibn Yazid al-Riyahi hørte Imam al-Husseins kald om hjælp, så kunne han ikke ignorere sin samvittighed længere. Han gik til Umar ibn Sa'd og spurgte med en stemme fyldt med bekymring: "Aw muqatilun anta hadha ar-rajul?" Vil du virkelig bekrige denne mand? Vil du virkelig bekrige Hussein? Umar ibn Sa'd svarede tilbage og sagde: "Ja, ved den almægtige en krig, hvor selv det mindste vil være hoveder, der ruller og lemmer, der afhugges." Al-Hurr rystede af frygt og forfærdet sagde han: "Jamen, er du ikke tilfreds med, hvad du allerede har gjort?" Og der svarede Umar ibn Sa'd, og han sagde: "Jamen, hvis det bare havde været op til mig, så var jeg måske tilfreds. Men Yazid, han kan ikke tilfredsstillgøres, med mindre at Hussein bliver dræbt, og hans hoved bliver afleveret til slotspaladsen." Med hjertet i konflikt stod Al-Hurr splittet mellem to lejre, mellem hans nuværende lejre og Imam al-Husseins lejre. Og da en anden så, at han langsomt begyndte med at bevæge sig hen imod Imam al-Husseins lejre, så råbte han til ham: "Hvad laver du, Hurr? Hvad er du bange for?" Og det var der, at Al-Hurr svarede tilbage og sagde: Jeg er ved at vælge mellem paradiset og helvede. Ved den almægtige Allah vælger jeg altså intet mindre end paradiset, om jeg så blev hakket i små stykker og brændt. Og på denne måde, fyldt med beslutsomhed, drejede han sin hest og red mod Imam al-Hussein. Han spød pegene nedad, og buen vendt modsat. Da han nåede frem, stod han ydmygt foran Hussein med hovedet bøjet og sagde: "Assalamu alayka ya Aba Abdullah." Fred være med dig, Aba Abdullah. "Hvem er du?" svarede Hussein. Han sagde: "Ana alladhi ja'ja'a bikum at-tariq." Jeg er altså den, som er årsag til, at I er endt her i Karbala. "Halli min tawba." Mon Allah subhanahu wa ta'ala vil tilgive mig. Og der svarede Imam al-Hussein: "In tubta taba Allahu alayk." Hvis du søger tilgivelse oprigtigt, så vil Allah subhanahu wa ta'ala ligeledes tilgive dig. Når Umar ibn Sa'd så dette, fyldt med ondskab i hjertet, nærmede han sig Imam al-Husseins lejr. Han tog en pil, placerede den i sin bue og skød den mod Imam al-Husseins lejr og råbte: "I skal vidne for emiren, at jeg var den første, der skød efter Hussein og hans lejr." Som en ubarmhjertig storm regnede det med pile hen imod Imam al-Husseins lejr. Da Imam al-Hussein blev klar over fjendens intention og beslutsomhed om at bekæmpe ham, vendte han sig mod sine trofaste følgere og sagde: "Qumu rahimakumullah." Rejs jer til den sikre død. Må Allah være jer barmhjertig. Pilen af disse folks bud bringer til jer. Imam al-Husseins ledsager kæmpede dernæst bragt mod fjenderne i omkring en time. Da støvet havde lagt sig, lå 50 af hans elskede tilhænger død på jorden. Imam al-Hussein, fyldt med sorg og vrede, greb sit skæg og råbte: "Allahs fred var stor over jøderne, da de hævdede, at han havde en søn, og over de kristne, da de gjorde ham til 1 ud af 3, og over dem, der tilbed solen og månen. Men endnu større er Allahs vred over de folk, der blev enige om at dræbe deres profets barnebarn. Ved Allah, jeg vil ikke tilgive dem, indtil jeg møder Allah badet i min blod." Og dernæst gentog Imam al-Hussein sit kald: "Ala min nasirin yansuruna." Er der virkelig ikke nogen, der vil komme os til undsætning? En af de første, der gik ud, var Al-Hurr ibn Yazid al-Riyahi. Lad mig komme med de her korte bemærkninger og den her scene. Det siges, at når Al-Hurr faldt, så gik Imam al-Hussein til ham og bøjede sig ned til hans ansigt, fjernede støvet og blodet fra hans ansigt. Ikke nok med det, og ikke nok med, at han ville velsigne hans martyrdom, så siges det, at han tog et bind ud af sin lomme, altså Imam al-Hussein, og placerede det på Al-Hurrs hoved for at stoppe blødningen. Og her vil jeg sige: Hussein, hvor er du barmhjertig? Fordi om få timer, så vil du være i en lignende situation. Imam al-Baqir a.s. siger, at min bedstefar Hussein fik 1900 slag på kroppen. At-ta'na fawq at-ta'na wa ad-darba fawq ad-darba. Altså det ene slag vil falde på det andet slag. Hvem ville gøre det samme med dig, Hussein? Muslim ibn Awsaja er et andet scene.
Det siges, at når Muslim ibn Awsaja faldt, så kom Habib ibn Mudahir, en stor ledsager af profeten sallallahu alaihi wa sallam. Han nærmede sig ham, og så sagde han: "O Muslim, hvis ikke jeg vidste, at jeg snart vil følge efter, at jeg snart altså også vil blive dræbt, så havde jeg bedt dig om et afsked, eller hvis du havde noget, du ønskede at sige." Det siges, at Muslim mumlede og pegede på Imam al-Hussein. Habib nærmede sig Muslims læber for at høre, hvad han vil sige. Og så sagde han: "Alayka bihadha al-gharib." Altså Habib, du skal sørge for at støtte denne mand indtil sidste blod. Og så har vi selve Wahab, denne unge dreng, som for nyligt havde konverteret. Det siges, at Wahab, i det han skulle ud af sit telt for at kæmpe i slagmarken, så kom hans kone ud og holdt fast ved hans tøj og sagde: "Wahab, vil du virkelig forlade mig? Vi er altså nygifte." Wahab, han sagde: "Jeg bliver nødt til at løfte mit ansigt og min mors ansigt foran Fatima al-Zahra, og få det belyst foran Fatima al-Zahra." Og hans mor bakkede ham op og sagde: "Wahab, afsted med dig. Ikke lyt til din kone." Men efter få minutter, når Wahab kom tilbage for at genvinde styrken, så så han, at hans kone faktisk kom ud og sagde: "Wahab, qatil dun at-tayyibin." Altså Wahab, afsted med dig. Afsted og kæmpe og blive dræbt for Hussein. Han spurgte hende: "Jamen, du har dog lige prøvet at forbyde mig at komme ud. Hvad skete der?" Hun svarede tilbage og sagde: "La talumni." Altså, det er ikke min skyld, Wahab. "Wa'iyat al-Hussein qatta'at qalbi." Jeg har altså hørt Husseins kald, og det har knust mit hjerte. Og så har vi Aslam al-Turki, en anden, som også var en tjener. Det siges, at når han faldt, så kom Imam al-Hussein og lavede sin kinde på Aslams kinde. Således at Aslam sagde: "Man mithli wa khaddu ibn bint Rasulillah ala khaddi." Hvor heldig er jeg, og hvor heldig er man, som jeg er, at profetens barnebarns kinder berører mine kinder. Og således vil Imam al-Hussein gå til nogle af sine ledsager og velsigne deres martyrdom. Indtil Imam al-Hussein selv faldt, sig mig engang, hvem velsignede Imam al-Husseins martyrdom? De gjorde de forskellige slag. 1900 slag ramte Hussein. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. والعاقبة للمتقين. Sandligt tilhører vi Allah, og til Allah vender vi tilbage. Og sandligt vil disse, der har undertrykt profeten og hans hellige husstandsfolk, opleve deres skæbne. Og de gode nyheder er sandligt forbeholdt de gudfrygtige. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.